Hej, jeg hedder Emma Sofie, og det er mig, der cykler der. Om lidt så vil I se 2 fremstillinger om mit liv, set fra min gruppes synsvinkel og set fra min egen synsvinkel. Emma Sofie, hende kender jeg godt jo, hun er jo alle steder, det er jo fællessamling, det er, ja, der er så mange ting, jeg kan slet ikke nævne dem. Der er festudvalg, der er caféudvalg, hun står jo altid først for, og hun er øjet ud af til. Det er hende, som, ja, hun styrer det der, som rigtig godt er omkring det hele, er hun og sådan, så ja, vi kender hende alle. En fantastisk elev. Dels er hun kanondygtig til fagene, men især det er jo den måde, jeg har mødt Emma på, det er jo gennem elevrådsarbejdet. Det er en meget målrettet og meget nuanceret elev, og som er dybt saglig. Og sammen med Charlotte var hun elevrådsformand de første 2 år der, og havde et glimrende samarbejde med dem. Fyldt med masser af gode idéer, og så det allerbedste er måske at sige om Emma, det er, at hun forstår med en helt fantastisk sofistikeret form for humor. Det er det ikke ret mange mennesker, der gør, men det gør Emma altså. Hun griner de rigtige steder, og hun stiller også de rigtige spørgsmål, og det er en meget, meget sjælden ting at møde en elev, der virkelig også kan det. Emma Sofie, hun er smuk, og så ved hun rigtig mange ting. Rækker hele tiden hånden op i timerne. Så går hun til ridning og til, ja, hvad er det ellers, hun går til? Så går hun til elevrådsmøder og kor og ung til ung, og ja, hun går faktisk til rigtig mange ting. Hun er rigtig engageret i alle ting. Og hun har en mening om alt, og hun er rigtig sød over for alle mennesker. Jamen altså, hun er jo rigtig dygtig og sådan til de ting, hun laver. Sådan. Hun er også med i elevrådet også. Altså, hun får vel også, jeg tror også, hun får rigtig gode karakterer i hvert fald. Og der er mange, der altså i hvert fald Ole Daneved synes, hun er i hvert fald rigtig dejlig. Sådan. Men altså, hun er bare lige, altså hun er sådan lidt irriterende, ikke? Jamen, jeg er mor til Emma Sofie, og jeg er præst. Og Emma Sofie, hun er en rigtig god datter. Man kan faktisk ikke ønske sig en bedre datter. Altså i det hele taget, så mener jeg faktisk, at præstebørn nok er nogle af de bedste børn, der overhovedet findes. Og man kan jo godt fristes til at sige, at det har noget at gøre med forældrene, men den fristelse falder jeg ikke for. Men Emma Sofie, hende er der aldrig problemer med. Hun er utrolig hjælpsom. Både heroppe i kirken, der deler hun salmebøger ud, og hun arrangerer alteret, og hun synger simpelthen også i koret nogle gange. Læser ind- og udgangsbøn kan hun også godt finde på at gøre. Skovler sne. Vi har nogle gange sne uden for kirken, det gør hun også. Hun er også rigtig god derhjemme. Står altid tidligt op, bager boller. Sådan så når vi andre vi står op, så er der morgenkomplet til os hver evig eneste morgen. Hun er ikke så meget interesseret i at gå i byen. Hun vil hellere være derhjemme. Så tager vi et spil lombre om aftenen, drikker ingefær-te og snakker sådan om livet, stort og småt. Ja, jeg tror faktisk, at man kan ikke få en bedre datter end Emma Sofie. Ja, nu er vi så kommet til det interessante, om man vil. Vi er kommet til min fremstilling, Sandhederne om mig. Og her har vi mig så på vej i byen. Det var en lille fredag, og jeg var ret oplagt. Og det er Esben, han er min ekskæreste. Det holdt en hel uge, men altså, ja, så heller ikke længere. Og det er Anders. Vi har det virkelig sjovt sammen. Vi hygger os rigtig, rigtig meget. Og Sissel, ja, vi dansede hele den nat. Det var så sjovt. Og så, jeg kan godt lide at tale, når jeg er i byen. Altså, det er meget hyggeligt, men altså, det kan også blive sådan lidt for kedeligt en gang imellem. Altså, der sker jo ikke rigtig noget. Så må man ud og danse lidt igen. Det var ret nice. Der var virkelig gang i det. Ja, der bæller jeg så. Men det var nok, fordi samtalen blev sådan lidt kedelig. Altså, det gør den jo også nogle gange.
Og så sker der noget igen, ikke? Det var ret hyggeligt med Anja, men det var ikke lige hende, jeg skulle have med hjem. Det var til gengæld Søren. Han har en ret nice røv, så det var hyggeligt nok. Helt bestemt. Ja, der er jeg så. Der vågner jeg op dagen efter. Nå, Søren er allerede gået. Han må være taget tidligere sted. Så behøver jeg jo heller ikke at smide ham ud. Det er jo egentlig meget rart. Og det er jo også vigtigt at få søvn og sådan noget, men fuck. Der skulle jeg så godt nok have været skole, men jeg er jo på vej nu, kan man sige. Altså, ja, hold da op mit hår. Det er godt nok ulet der. Men det kan det jo godt blive efter sådan en tur, hvis man ikke lige får det rent. Men altså, jeg skynder mig virkelig meget. Det kan I også godt se. Altså, jeg har virkelig travlt. Jeg prøver virkelig at nå det. Og så er det jo bare nogle gange, når man så endelig kommer derop, ikke? Altså, så kan man bare ikke holde sig vågen. Ligesom der, altså. Og ja, altså, det er bare svært for mig at være lige så aktiv og koncentreret som andre personer i min klasse. Ja, og så er jeg jo også med til i Ung til Ung. Der fortæller vi om sex og stoffer og sådan. Og det er jo rigtig fedt. Det synes jeg virkelig er sjovt. Og der er jo også visse fordele med at være med i Ung til Ung. Blandt andet det, at der er en masse kondomer. Og jeg går jo meget op i at have sikker sex og sådan noget. Så det skal man da udnytte, og ja, så er man jo klar til endnu en omgang.